Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbas. Min kanal, velkommen til. Jeg har hygget mig hele weekenden. Streamet alt for meget. Lavet alt for lidt. Men køkkenet ser sådan nogenlunde ud. Det der, det er ting, vi bruger. Ja, barnet ikke skulle se glas af. Det er så barnets skyld. Det er ikke min skyld. Jeg har sagt til hende, skyld nu dit glas af. Så siger hun bare, ja, ja. Så glemmer hun det igen. Og sådan er livet så. En stor fed cirkel. Godmorgen, velkommen til. Den er 54. Så det er ikke så galt. Det kunne være møg værre. Jeg mangler børste nogle bisser. Og så er jeg på vej ned til Hobro med min datter. Jeg skal lige have sat burde i dyret. Den er nede, hvis du kan se den. Det er faktisk noget mærkeligt at sige burde i dyret. Men uanset hvad, så er jeg på vej ud døren. Jeg skal børste bisser. Hvis jeg ikke får gjort det, så render jeg rundt og bliver irriteret på mig selv resten af dagen. Så det gider vi ikke. Jeg får lige gjort det, så ses vi i Hobro. Min GoPro kan overhovedet ikke se de der fantastiske farver. Den pløver bare det hele ud. Det er ellers en meget, meget smuk solopgang, vi har her til morgen. Det er Emmas mening om solnedgang, selvom hun sidder. Hun har bare siddet og knipset billeder helt vildt i lange baner med knipsning på. Den er faktisk mega flot. Lyserød, orange og noget, og så kan du se solen skære sig igennem en af skyerne. Men det her GoPro besluttet sig for, at det vil GoPro ikke dele med os. Den har bare taget alle farverne og så bare... Kamikaze! Og så... Fuldstændig smert. Vi er faktisk lige kørt ind i Hobro, så det var ikke helt ved siden af, jeg sagde, at vi sås i Hobro. Vi plejer først at se standene, det ved jeg godt. Empati for mit barn. Nej, ja. Mit barn tør ikke gå i butik og købe flødeboller til sin egen fødselsdag, som den skal dele ud i op på klassen. Jeg foreslog æbler, det vil jeg gerne gå over og købe. Nej. Jeg vil gerne gå over og købe gulerødder. Nej, men gulerødder bliver man bare ikke sej af, far. Æbler bliver man ikke sej af, far. Så, nå, okay, jamen, det er da synd for dig, siger jeg. Så må du jo selv klare dig. Så finder jeg 100 kroner til dig, og så kan du jo selv fise i... Det vil hun, ikke? Fordi der har hun lige brug for solsikkesnoren! Bare klassen i hovedet på dem. Fint, mange flade baller! Barn, det er så beeped op, mand. Se, jeg har ikke læst det alt sammen for mig. Yeah! Jamen, så læg det jeres telefon ned, så I får det... Der er tydeligvis ikke fotogen mennesker her. Nej, ja, ja. Vi har jo alle sammen brug for at se alt det sorte og alt det hvide ovenover. I stedet for, så svisten, ikke også? Så får du meget mere det lyse, røde og orange, ikke også? Åh, mit barn er ude. Hold op. Men prøv at se, hvor langt om den er om at lukke døren, ikke også? Åh, oh, det tager en krig for den. Prøv at se her. Så skal det komme og se. Ui. Wow, så lige det. Så hurtigt kan man være om det. Se igen. Prøv at se, hvor meget den får. Ikke også? Prøv så at se, hvis den nu gjorde sådan her. Ikke også? Prøv så at se, hvis den gjorde sådan her. Så alt det der orange, den kunne få fra den ene ende bygning til den anden bygning. Ikke også? Ikke også? Stop, far. Stop. Tag din solsikkesnor og beskyt dig selv. Ja, jeg skal. Solsikke power! Kom her, god dag. Jeg elsker dig. Så er barnen sat af, og så er jeg da helt nemt den, der er skrevet endnu. Vi ses. Solsikke power! Det kan du jo altid gøre, jo. Nå, vi ses senere, skal jeg. Hej på dig! Så ses vi over i Busselussa. Så er vi ude i bussen, og til jer, der ikke har opdaget det endnu, enten på Facebook eller via alle de andre billeder, folk højst sandsynligt har delt her til morgen, så har vi haft et sindssygt, super fantastisk, elektrisk wow-oplevelse på en solopgang. Det vil bare lige sige til jer, der ikke har set det. Til jer, der har set det, det var flot, ikke? Jo, ædersprog, det er flot der. Der kan man godt være lidt misundelig på moder natur og hendes smukke, utrolig smukke måde at folde sig ud og stå op på. For det var eddermame flot. Jeg har haft en fantastisk weekend med streaming. Og så er der lige vasket tøj lørdag eftermiddag aften, da jeg lukkede streamen ned der. Men jeg åbnede det op for et helt nyt kapitel i Assassin's Creed. Sure! Jamen, jeg ved det godt, det er så fantastisk, at man kan finde mere Assassin's Creed der. Og grunden til, at jeg har taget fat i det her, som hedder Assassin's Creed Rogue, er fordi, at der var en, der anbefalte det til mig og sagde, efter jeg har forsøgt at forklare det til utrolig mange mennesker mange gange, at jeg er fascineret af den mængde tid, du kan bruge i det spil. Og så er det ligesom om det spil, det er bare skabt til min form for streaming. Jeg ved ikke lige hvorfor, men det er det bare. Det der med at stoppe op, lade manden sidde og være karakter i 20 minutter, hvis det er det, jeg har brug for, mens jeg lige snakker med chatten eller folk, der sidder derovre eller sådan noget. Det er altså bare... Det er bare et rigtig godt gameplay for mig. Mig og Jimmy sad og slog hovederne sammen efter, at vi havde streamet søndag aften, og gik en tur ned ad hukommelsesbanen for at se, hvad det var, der ellers kunne være af muligheder for spil,
som vi kunne spille, som ikke tog så dævlens meget opmærksomhed, som de spil, mig og Jimmy sidder og spiller. Hvor man for eksempel godt kunne klare sig lidt alene, hvis der lige var en deltager, der ikke var til stede. Så blev den ikke spist af monster, den blev ikke angrebet, den gik ikke hen og døde eller noget som helst. Altså det synes jeg jo kunne være super fint, hvis det kunne lade sig gøre at finde et spil, der matchede det. Så hvis du kender et spil, der matcher Assassin's Creed, kan sidde i 20 minutter, og han kan passe sig selv, så kan jeg sørge for chatten og sludre med den imens, hvis der kommer spørgsmål ind. Som der samtidig gør andre gange, så kommer der bare folk ind og snakker helt vildt, og så sidder vi og råhygger. Og det er det er hyggen. Det er hyggen, jeg er der for. Det er 100%. Når jeg lige spiller de andre spil, så er der ikke tid til hygge. Så er det simpelthen bare stress og ja og stress og ja. Men jeg hygger mig så derimod med Jimmy, eller de andre, der er på telefonlinjen. Sidder og gasser med dem og fyrer nogle kommentarer af. Og har det hyggeligt på den måde. Så igen, der hygger jeg mig også. Det er sgu fedt. Det er sgu fedt. Jeg synes virkelig, det er fedt, det der streaming, jeg har gang i. Og mig og Jimmy tog en tur ned i Memory Lane, angående spil. Hvor vi bare sad og nævnte det ene spil efter det andet spil. Og jeg er faktisk imponeret over, hvor mange spil mig og Jimmy egentlig begge to har spillet af samme genre. Soldier of Fortune og Commander. Eller Commando. Vi var lidt i tvivl om, hvad den hed. Men det er et spil, hvor du har fire karakterer, som du kan se skråt op fra. Det er under 2. verdenskrig-agtigt noget. Og så, de her, så har du en spion, og en tekniker, og en soldat, og en et eller andet... en lab rat, eller hvad den hedder, sådan en laboratoriemus der. Og så de her forskellige karakterer kan noget forskelligt, og skal så infiltrere ved hjælp af hinanden. Det er altså godt nok brugt meget tid på også. Det har Jimmy så åbenbart også gjort. Og det synes jeg faktisk var meget skægt at høre. Command & Conquer og Red Alert har jeg også spillet meget af. Jeg har spillet en delens masse spil. Da jeg sad og gik ned, så kom jeg hold op, jeg har spillet meget egentlig. Jeg synes egentlig ikke, jeg har spillet så djævelens meget. Men når jeg sidder og tænker over det, så har jeg faktisk og Duke Nukem og Quake og Doom, Unreal Tournament og Wolfenstein Return to the Castle og Wolfenstein, den oprindelige, den helt gamle, hvor han ikke kan kigge op og ned, kun kan dreje rundt og sådan noget. Lidt ligesom Doom, men bare en dårlig udgave. Og igen, så var der var så mange spil, der vi egentlig sad og nævnte det, hvor jeg egentlig var sådan lidt, hold op, jeg egentlig spændt meget, respekt, sådan, syret, fedt, optur. Jeg er på vej ud for at hente det første skolebarn. Vi ses, når skolebørnene er sat af, så er der højst sandsynligt pensionister vente, med mindre jeg bliver kastet ud i den samme tur som sidste gang. Jebba. Nu må jeg se, om jeg kan nå det før den sorte bil der. For jeg har en bil lige på nummerpladen. Det kunne jeg godt. Der er noget mærkeligt her. Det er mandag. Jeg plejer at have min pensionist. Jeg formoder, at pensionisten har ringet ind i god tid, så den har kunnet nå at melde fra den rigtige vej omkring, for han befinder sig ikke på mit vognløb. Så jeg går ud fra, at han har det dårligt. Han har syg, de skulle et eller andet, hvad ved jeg. Jeg håber ikke, der er sket ham noget i hvert fald. Som sagt, det er mandag. Jeg plejer at have en pensionist. Den har jeg altså ikke i dag. Så jeg plejer at være på vej derude. Jeg har trykket en ny tur, og gik i panik og tænkte, hvad er dalen? Så gik jeg hjem på vognløb. Der er han. Der er bare ikke noget derinde. Så den er træls. Altså det er træls i den forstand, at ting er ikke, som de plejer at være. Det er sådan, at det kan give mig panik. Og det er egentlig ikke altid lige rart, fordi jeg tror, det er mig, der begår en fejl. Har jeg trykket en for meget? Har jeg overset noget? Hvad skete der lige? Hvorfor er ting ikke, som de skal være? Og så bliver jeg nødt til at gå ind på vognmandsportalen, som den hedder. Også selvom vi ikke må. Men jeg skal lige ind og kontrollere, hvad dalen er der galt her. Men han er ingen steder på mit vognløb, hverken frem eller tilbage, så den er jo, som den skal være. Så i stedet for, så mangler jeg en strøg på nuværende tidspunkt på min brændstof. Så jeg kører i tanker. Yeah. Så kan jeg få dagen til at gå med det. Så vil jeg køre hjem og redigere lidt. Og så vil jeg... Kunne godt være. Jeg siger ikke, det sker, men det kunne godt være. Vi ses, når der skal hentes 12 børn. Og jeg har allerede fået en afmelding i dag her til morgen, men han hører ikke til på 12-turen. Han hører til på 3-turen. Så har jeg fået en afmelding på min lille læbpige. Hun er stadigvæk syg, uhyggelig nok. Så jeg skrev stakkels lille pige, stakkels pige tilbage til moren, der skrev, at datteren er stadigvæk syg. Det synes jeg vildt, det er synd for hende, hun er sådan en syg lille pige. Så vi har kun en lille pige, der skal samles op kl. 12. Og så skal hun køres hjem, med mindre jeg hører noget fra hendes mor om, at der er et eller andet galt, men det plejer det jo ikke at være. Der kan være nogle møder, der kan være nogle ting og sager, og
så er det sådan, så plejer det at have været det, ikke? Så er der så lige den der enkelte opkast i køretøjet der. Det var ikke super fedt, hverken for hende eller for ham. Nu antager jeg, at det er en hamchauffør, fordi det mener hun har snakket om. Jeg mener, hun har snakket om, at det er en hamchauffør. Så jeg går ud fra, at det er en ham. Men en information, som jeg ikke skal bruge til noget, det lærer jeg sjældent. Det lærer jeg mig sjældent. Det er ikke fordi, jeg forsøger at være ond eller noget som helst ved nogen som helst, overhovedet som helst. Men hvis jeg ikke skal bruge til noget, kan jeg ikke se, hvad jeg skal gemme det for. Der er så mange andre ting, jeg glemmer, så som folks fødsler og sådan noget. Så altså, det vil være vigtigt at prøve at huske det i stedet for. Apropos fødselsdag. Jeg skal ringe og bestille bord inde i Aalborg til på onsdag. Der fylder min datter fødselsdag. Så det skal jeg også lige have gjort. Det var simpelthen, jeg kan finde ud af, for jeg er ikke særlig god til at huske. Krydser fingre, og ellers så tager jeg bare derind, så siger jeg, desværre børn, jeg kan ikke huske, så jeg giver en tur i Bongbongland. Ah, den eksisterer ikke mere. Så vi havde altså en scene i min familie, der hed Bongbongland, mamma. Jeg ved ikke hvorfor, men det var min far. Han har startet alle de andre mærkelige ting, så det her, det var også lige hans. Der var fra 0 til 1,5 grad i morges, da jeg kørte hjemmefra. Da jeg kørte rundt i min privatvogn og alt det der. Det er bare lige for at fortælle jer, der er faktisk lidt køligt, men det var nede på, det var op på 7, her dengang jeg satte mig ind. Jeg fik et afbud på mit 12 barn, så jeg er på vej ud efter mine skolebørn. Så det var ikke møg, jeg havde at lave i dag. Det er da hunder. Det var en meget stille og rolig start på ugen, vil jeg nok lige have lov at pointere, som i. Så jeg er på vej ud efter mine skolebørn her klokken 15, og så er det sådan set det for i dag. Når jeg har afleveret dem, så er jeg fri. Jeg skulle til at sætte mig ned og have noget at spise derhjemme. Og da jeg sætter mig ned i sofaen, har jeg åbenbart ikke trukket op i mine bukser. Så det der sker, det er, jeg sprækker lige endnu et par bukser. Straight down the middle. Så nu har jeg ikke flere af de der pæne gabardine bukser, eller hvad det er, sådan nogle lige nu her. Nu sidder jeg i løs siddende jeans, eller hvad det nu hedder. Cowboy bukser. Hey, dengang jeg var dreng. Det er ikke bare cowboy bukser. Så jeg ved ikke. Hvis jeg kommer til NT-kontrol i de her bukser, så kommer jeg ikke igennem. Så får jeg det hedder ikke flueben, fordi det er præcis det modsatte af flueben, så jeg får nok en minus på karakteren. Så det er ikke så godt. Det er ikke så heldigt. Men sidste gang, jeg sagde noget til ham, bossen, så sagde han bare, ja, men så må du få nogen til at sy det. Okay. Det er så ikke lykkedes mig at finde nogen, der kan sy. Jeg har spurgt. Jeg har spurgt rundt omkring. De svarer det nej. Der er ikke nogen, der kan sy. Så det er bare ærgerligt. Jeg skal have fat i ham her i dag eller i morgen, og så sige til ham, så han er klar over, at jeg har ikke flere... sort pæne bukser. Og så tror jeg alvorligt, jeg skal på slankekur. Semi-alvorligt. Jeg var inde og prøve et par gamle sort bukser af en anden type. Lidt cowboy-buksagtigt et eller andet. Da jeg tog dem på, jeg kunne ikke lukke dem. Jeg kunne ikke lukke mine bukser, det havde været billigt. Så det var ikke heldigt. Det var lige præcis det modsatte heldigt. Jeg tror i dag, når jeg har fået noget at spise af en eller anden art, hvad jeg så end har fået at spise, når min datter er hjemme og sådan noget, så siger jeg til hende, at jeg kører ned i fitnesscenter og ser, om jeg kan melde mig ind dernede. Nu skal jeg i gang. Jeg har trukket den i 3 måneder snart. Det er jo pinligt et eller andet sted. Og jeg har stadigvæk ikke fået ringet til restaurationen, vi skal spise på, mig og min datter og hendes veninde på selve hendes fødselsdag. Det har jeg heller ikke fået styr på. Det er, jeg er en rigtig dårlig person til at gøre noget som helst. Så det er bare træls. Lige nu der kører jeg efter skolebørn, og så må jeg ringe, når jeg kommer hjem eller sådan noget. Min datter må gerne vide det, for hun har selv været med til at ændre det fra noget, der lå i nærheden af os. Men så skulle vi jo køre hjem for os op til Aalborg for at hente veninde, for at køre ned og spise, for at køre hjem og veninde, og så tilbage til os. Det bliver sådan en masse kilometer. Jamen datter, hvad så med at bare tage noget, der ligger op i Aalborg? Den er jeg med på, du. Og så sad tøserne og snakket, hvor de godt kunne tænke sig at spise. De har så prøvet et sted før. Så det prøver vi bare. Nu skal jeg så bare lige ringe og høre det med, om man skal bestille bordet, hvilket man jo nok skal. Men så er vi på den sikre side, og så håber jeg ikke, at tidsfristen er for kort i forhold til, hvor lang tid det tager for dem. Det kan være, at der er nogen, der siger, jamen sådan noget skal du bestille en uge før. Det vidste jeg ikke. Så er der pøllemis. Godt. Jeg vil smutte over hen mine skolebørn, og så ses vi, når jeg har fået dem afleveret igen. Jeg har hentet skolebørn, og jeg har også sat skolebørn af, og nu er jeg på vej hjem. Jeg har ingen idé om, hvad vi skal have at spise i dag, så det er ikke så godt. Men jeg har stadigvæk planer om at tage ned og melde mig ind i fitness. Nu var der lige en plan forude, den er så blevet ruineret af barn.
Ikke fordi det er negativt for mit vedkommende, men hun sidder lidt i en situation, som hun ikke rigtig kan håndtere. Og det var for mange mennesker i tog. Det har jeg ikke oplevet før, men hun har prøvet, og det tager jeg hatten af for. Så hun befinder sig på Skørping station, og der skal jeg så lige over og hente hende. Og så må vi se, hvordan det går. Men jeg ville have været nede og meldt mig ind. Nu må jeg se, om jeg kan finde det på nettet eller et eller andet i den stil. Men hvilket jeg helst ikke gerne vil. Jeg vil gerne have et Giro-kort ind ad døren. Jeg vil ikke meldes på et dankort. Jeg vil ikke noget som helst med dankort overhovedet. Jeg vil have et Giro-kort. Og det har jeg lidt på fornemmelsen af dem dernede, det er det, de gør. Når du kører dit dankort igennem, så er det dankort, du har registreret med. Så er det dankort, der betaler fremtidig. Så jeg skal måske have et andet dankort med, som jeg netop har anskaffet mig til de formål. Når der er sådan nogle, for eksempel telefonselskab, eller filen, at det hedder Netflix, tror jeg også gør det på samme måde, og Viaplay tror jeg også gør det på samme måde. Så, og jeg ved ikke, om man kan flytte rundt på de der dimser der, fordi der er jo forbundet til en konto og et kort og noget. Men jeg vil køre hjem, bytte bil, få luft til hund, og så over efter min datter. Og så må hun tage med ned til, om der er plads i centret dernede, fordi jeg skal i gang. Nu er det slut med bare at gå og snakke om det. Nu skal jeg i gang. Nu har jeg registreret det og mærket det, og jeg har også gået og flippet lidt med maven en gang, men bare lige, så gælder det heller ikke. Jeg har engang kunne passe de bukser der, det kan jeg ikke mere. Der er engang de bukser, de sad løst på mig. Det gør de ikke mere. Og den her, den er begyndt at irritere mig. Det er hårdt at være gammel. Det er hårdt at blive gammel. Det er hårdt at blive fed. Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg har også levet usundt. Jeg har spist meget ost. Jeg ved snart ikke hvad. Og det er ikke fordi, at jeg spiser ost som i rå ost, men jeg spiser ost som i smeltet ost. På pizza og alt muligt andet. Jeg aner ikke, hvor lang tid det er, så gider jeg ikke slukke motoren. Hvilket man måske burde. Ja, det burde man. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn, det var Brian, og det her, det var den danske brumbasse. Er du sød og holde den flyvende, til vi ses igen næste gang. Og hvis du har lyst i weekenderne, så skal du hjertens velkommen til at kigge over på DDB Stream. Men hold den flyvende indtil da.